Det store dialogspil, intro til værksted. I skal vælge en person, som er ansvarlig for at skrive stikord, lave mindmap, skrive postkort eller på anden måde dokumentere det vigtigste fra jeres dialog. Dette skal bruges, når I skal lave jeres produkt. Personen må ikke spille med i første omgang, men I må gerne skifte referent, hvis I når at spille flere omgange. Spilleregler. Slå med en terning og ryk det antal felter frem, som øjnene viser. Træk et dialogkort med den farve, du lander på. Læs kortet højt og giv selv et bud. Først når du har sagt, hvad du vil sige, skal du invitere de andre spillere til at byde ind med andre synspunkter eller spørgsmål til det, du har sagt eller til at bidrage med andet relevant, men husk, hvilken farve I står på. Blå. Svar ud fra en undervisers synspunkt. Pink. Svar ud fra en elevs synspunkt. Lilla. Jokerkort. Vinderen er den, der kommer først rundt. Jeres produkt skal være visuelt eller taktilt og skal kunne give udenforstående en idé om de vigtigste elementer i jeres dialog om, hvad god undervisning er, kan være eller bør være. Eksempler på produkter kan være collage, tegneserie, grafiske symboler, billeder af ord, typographics eller noget helt andet. Vi vil gerne invitere til at bruge mobiltelefonen til at filme, tage billeder eller andet kreativt gennem hele workshoppen. Disse sendes til christina.hollensen@sosuc.dk eller på sms eller mms til 21 18 13 56.